Jeg vil gerne byde, byde jer velkommen til øh, vores podcast, som er en kombination af Niklas Vestergaard, The Bear og Daniel Risgaard. Nogle kalder mig Gorillaen. Vi, øh, vi har som en podcast. Ja. Og øh, det, som vi gør, det er, at øh, hver uge, der har Niklas og jeg brugt hver en ledig hjernecelle. Så kan man så selv tænke over, hvor meget det er. Men en ledig hjernecelle på at finde på det bedst tænkelige spørgsmål til hinanden. Og øh, det kan være, at vi involverer klienter i det. Jeg har fx spurgt mig en, hvis jeg skal stille et spørgsmål til Niklas Vestergaard, hvad skulle det så være? Så har gået hele ugen fra onsdag til onsdag på mm. virkelig at finde ud af, okay, hvad, hvad er det der spørgsmål, jeg skal stille ham, der virkelig får ham ud over kanten i galskab, eller bare får ham til at reflektere. Og det behøver ikke handle om træning. Det, skal bare, det kan være, at det, det er sådan lidt en, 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 en afstikker for træning. Det er okay. Mm. Vi holder os lidt. Det er jo det, vi er gode til. Vi ved noget om træningen. Vi vil egentlig bare gerne snakke med hinanden. Vi, ja, vi vil egentlig bare gerne snakke. Vi, vi ses ja. kun en gang om ugen, og vi vil egentlig bare gerne lige snakke lidt. Ja. Fordi det er den sociale mængde, vi har i vores uge. Ja, det er rigtigt. Og så i stedet for, at vi har en, en legit samtale, hvor vi virkelig kan mærke den her serotonin, så vil vi optage det. Så vil vi optage det, så vi kan bruge <laughs> det som arbejde. <laughs> ja. Ja. Vi sidder og laver det, som almindelige mennesker laver sådan en fredag eftermiddag, hvor de sidder og hygger ned på en kaffebar. Ja. Ja, præcis. Det har vi sgu ikke tid til. Altså. Det har vi ikke tid til. Ja, så hvis vi snakker sammen, så er der kamera på. Jeg var faktisk ude i lørdags. Uh, skal vi lige høre lidt om det? Har du været ude i lørdags? Var i byen? Øh, ja. Hvorhen? Og det, jamen, jeg var til min kammerat Masses 30 års fødselsdag. Det var et skønt arrangement. Alle bliver 30 lige nu, for jeg... Alle mine venner er blevet 30. Undtagen min ene kammerat, Patrick. Han, han, er, blevet han 31. Men okay. Så jeg, jeg, har bare haft sådan, jeg har haft sådan en sæson med rigtig meget druk. Sæson 30? Sæson 30, ja. <laughs> Dirty 30. Jeg føler, at folk har en brug for at realisere sig selv. Når de bliver 30, så skal det være, skal det skal være sygt. Det, jeg havde en tanke om i år, efter jeg selv fyldte 30, sådan, okay, vi har et år nu. Lidt mindre alkohol, lidt mindre sådan fest, fest. Lidt mere prioritering af arbejde og træning og sådan noget. Min træning, jeg har faktisk haft en af de bedste træningsår længe. Okay. Det, og, ja, det har virkelig været godt faktisk øh, okay. Men det er bare sådan åh, Der går længere og længere imellem de der hardcore byture Eller hardcore bare hvor man er ude sent mm -hmm. er Bare noget gammelt mate. Det var sådan var Jeg, sådan, ja, Jeg laver check-ins hver mandag ja. Jeg plejer At have 5-10 check-ins tilbage Når jeg vælger at træne ved 11-12 tiden mm -hmm. jeg, havde, jeg havde lavet 6 check-ins <laughs> Inden jeg skulle træne jeg plejer at måske at have lavet 20-25. Okay. Så, så det jeg var mange. Så. Og jeg var først færdig med at arbejde klokken 9 om aftenen. Nu havde vi også et, et møde tilfældigvis lige den dag om aftenen. Ja, ja, Men ja. jeg var først færdig med et, 21 30. Jeg plejer at være færdig klokken 1 eller 2 om mandagen. Altså, det var, det var niveauet. Det var hastigheden. Altså, min hjerne kørte på 15 procent, føler jeg. Det er sjovt, det der. Øhm. Ikke for at tage det ud af en tangent, men var men lige mens den lige er der. Så, så det der med, at man snakker om, at man kun har 100 procent. Ja. Jeg havde, lige en snak, undskyld, jeg havde lige en snak med en klient i morges om øhm, lige præcis det der. At du har kun 100 procent. Og hvis du kører perioder, hvor du har 120, så skal du forvente på et eller andet tidspunkt, at der kommer en periode med 80. Og hvis ja. du har fire perioder med 120 procent, så skal du forvente, at der kommer en periode med fucking 0 procent. Og det er, sådan, det er jo det, der sker, når man, om det er arbejde, om det er træning, ja. om det er... Øh, nogen form for stress, om det er underskud af søvn, mm. hvad det end er på et tidspunkt, så sker der balance i tingene. Så hvis du kører sådan en weekend, hvor du bare smadrer igennem og pisse fuld, ja, så når du rammer mand med, så kører du på halv blus. Altså alkohol supercharger jo det. Så det er sådan, hvis du har brugt 10%, hvis du så har alkohol oveni, så har du brugt 20-30%. <laughs> det, er det var, men det er vildt, fordi der i gamle dage, jeg var jo gammel dreng og det, der kørte man jo bare torsdag, fredag, lørdag. Og det er, altså, det er så, så voksenagtigt sagt, fordi alle voksne har sagt det. Og nu står jeg selv i situationen og siger, bare vent, ja, bare vent lille til, lille på inden. den anden side af 30. Ikke? Ja. Jeg har jo ingen klienter, der er yngre end mig. Jeg er jo den yngste på mit arbejde, <laughs> når jeg arbejder med folk. Så hver gang jeg er sådan, åh, det har været en hård weekend, så er de bare sådan, åh, hold kæft. <laughs> så jeg er sådan, åh, men jeg har også bare arbejdet i snart halvdelen af mit liv og sådan noget. Åh, livet er lidt hårdt. Så står de der damer på 45 og 50 bare sådan, vil du ikke lukke røven, Niklas? Vil du jo, lukke røven. godt, så kører vi til et, et sted for. Værsgo. Ja, det var hårdt, men det var sjovt. <laughs> altså, altså sådan for real, så lyder du som en gammel mand Jeg nu. Jamen det er altså jeg også. gammel. Jeg ligger nogle gange om eftermiddagen, så kommer jeg hjem, og så smider jeg tøjet og trækker. <laughs> altså og, og trækker. Jeg går, <laughs> om fra, jeg går fra mit arbejde. Er du, er du, helt nøgen? Hvad er din adresse? Hvis folk er i kødbyen, så kan de se Niklas nøgen i Jensen. Der er i hvert fald folk, der er helt sikkert øh, over for de andre bygninger har stus over, hvor ofte jeg er nøgen. Er du det derhjemme? Ja, meget du er aldrig helt nøgen med, du har så meget kropsbehov, Det er faktisk rigtigt. Du er altid lidt covered, sådan ikke? Sådan lidt Chewbacca-cover. <laughs> Nej, men det, om sommeren er jeg rigtig meget nøgen. Men det, det jeg mente, det var, at jeg går fra mit arbejdstræningssæt mm -hmm. til mit hjemmetræningssæt. Og det er jo dejligt at kunne gå i øh, afslappningsstøj hele dagen. Ja, ja. Professionelt og øh, privat. Ja. Øhm, men det er nemlig sådan meget gammelagtigt. Så sådan, hjem, lave god aftensmad, og så kravle under uldtæppet med sudsko på. Og så bare lige sådan faldt i søvn klokken 8 på sofaen. <laughs> klokken 8 der ligger jeg og savler på buden. Gør du det? Ikke i sengen, men på sofaen. Gør du det? Ja. Så sover du klokken 8. Ja. Fuck, hvor er det. Man. Det er helt vildt. Jamen, jeg, jeg, jeg føler ikke, jeg er bedre. Jeg bare, du får bare mere søvn, end jeg gør. Altså, det er bare ja. sådan, jeg, jeg også smadrer det. Jeg arbejder bare ja. til klokken 21 tit. Ja, ja altså, det, gør, det, er, det, det, gør, det gør jeg sjældent. Det gør jeg sjældent. Men det er godt. Altså, men jeg har tænkt, at han aldrig nogensinde være det ham, der gik i byen torsdag eller lørdag. Nej, ja, og, og, du skal ikke begynde. Du kan ikke have en, du kan ikke have en late bloomer på det der. Så det, så det er det, der sker for folk. Det tror jeg, det er sådan nogle folk, de som... De går fra altså, hus og hjem, og det er skilsmisser, og det er børn, der bliver så underlige. Så skal de bare ud. Så skal de bare... Børnene bliver underlige, og så skal de bare på Lusso i alderen af 39. Vi har set dem derude. Ja. Men med en med en spids... En, <laughs> en, spids, en, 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 sko. en, sko. en en mellemledersko. Det er så rigtigt. Og en høj tænding, fordi man bare Hvis du er mellemleder, må du per definition ikke gå i byen. Så må, du må vente, til du kommer op. Der er en gråzone, der er de opkoming. Mellemlederstadiet, det er et langt og sejt træk. Det er et 5-10 års træk. Men også, du må ikke gå i byen der. Du må vente, til du så er op og være big boss. Jeg føler mellemlederne, det er også dem, der køber de største flasker. Det er altid dem. De, det er, dem, der tager 10 klik, de ikke har. Du prøver for hårdt at være... Med. Du prøver for hårdt på at være leder nu. Og oh, nej, du kan ikke bruge firmakortet. Du har ikke den magt endnu. Du kan godt glemme det. Man ved, det er madkortet, og konen hun stikker dig en flad mandag, fordi du har brugt Nej, for hun har, hun har gået fra ja, hun har <laughs> Det er derfor, du er i byen i første omgang. Gud, <laughs> vi bliver svine til efter den her podcast her. Nej, det er ikke nogen, vi snakker om. Det er jo, vi, vi, spejler jo os selv i et potentielt scenarie, tror jeg. Altså, spejler du dig selv i en mellemleder? <laughs> nej, det ved jeg sgu ikke. <laughs> Ser du dig selv som en mellemleder-type? <laughs> Nej, men det, altså, du ved, jeg tror... Ja, vi kom fra, at jeg ikke havde chancen for at prøve det her igen. Så hvis det skulle ske, at jeg skulle have sådan en by en torsdag, fredag, lørdag, så ville det jo være det scenarie. Du ville blive stemplet som en hvis du gjorde det i en alder af 35. Ja, og hvis jeg, hvis jeg sådan lige pludselig havde behov for det. Jeg har jo aldrig ja. nogensinde gjort det der. Nej. Jeg var jo... Jeg ikke din hele unge dag. Nej. Mm. Ja, jeg var tidlig ham med kyllingen og risen. Jamen, det, det var jeg med. Jeg gjorde begge dele. Jeg var så pro bodybuilder mandag til fredag. <laughs> så i weekend. Og så weekend. fredag og lørdag, der fik den bare en over Jeg er faktisk imponeret over mine resultater de første tre år, jeg trænede, for fuck, jeg har drukket meget alkohol. Jeg har virkelig festet meget i min ja. gamle dag. Jamen det gjorde vi er ikke på samme måde. Altså jeg, jeg, Nej, okay. var, jeg var lidt, altså jeg ved ikke, Nej. jeg var heldig, fordi jeg var i en vennegruppe, ikke gymnasiet, men før gymnasiet, der var jeg i en vennegruppe, hvor det var sådan, det var cool, at jeg var ham, der ikke drak mig ned. Altså folk var sådan, hvis jeg bare havde, hvis jeg bare havde Okay, på den måde. De ja, faktisk gerne være der. Så jeg drak, men jeg drak mig ikke fuld. Nej, okay. Og det var jeg, så jeg, så jeg, altså, jeg kunne godt, godt med. Jeg var med, men jeg drak mig aldrig fuld. Øh, og og det, var, det var max en dag i weekenden. Vi, vi holdt mange privatfester. Jeg kommer fra landet, landet. Det, gør gjorde du egentlig også. Det gør jeg også. Ja, det gør jeg også. Men altså, var, vi, vi, holdt, vi holdt fester på præstegården. <laughs> det er rigtigt. Simon Myggen. Ja. Simon Myggen, min barndomskammerat, ham og jeg, vi holdt jo fester, hans mor og præst. Men nu skal jeg forstå, præstegården, præstegården, det er ikke et sted, det er præstegården. Det er præstegården. Altså der, hvor de bor. Det er der, de bor. Der var en kæmpe hvordan stor sal. I, der var... Hvordan kan I få lov i det i Guds hus? Det... Med, <laughs> vi, vi holdt nogle fester der. Altså fuld smadret, og så bare, så du ved, min, jeg havde sådan en... Det er sjovt. Ja. Jeg havde sådan en Dell XPS gamer bærbar, oh, hvor medie. der var der var lys på, der, den kunne skifte farver, ikke? Nej, jeg havde den samme. Er det? XPS'en? Men jeg havde to. Nej. Først den ene, og så den du kunne købe i enten blå eller rød. Ja. Really? Jeg kunne skifte ja. farver på min Dell XPS. Altså der var forskellige farver og og og, og altså det var sådan en tyk bærbar, med var... hvor jeg fik jeg fik jeg fik øh, skra, jeg fik sådan en fucking mærker på min underarm, for når jeg skulle game på den, så sad jeg bare på sådan en kant, ligesom sådan en bord, bordkant, fordi den var så høj i hvert Det er altså sygt, mate. Men altså, men jeg... Nå, men den brugte vi som diskolys, mate. Mate, min ja. Min okay. bærbar, den, den, den lyste bræst. Yeah. jeg har lige... <laughs> det er den Men jeg havde den i sølv. Ja, den men... var sølv og sort, og så kunne jeg skifte farver. Det var modellen før det. Okay, jeg fik den gamle så. Ja, jeg havde den også. Den var også ret sej. Men fuck, det, ja okay. Det, det, jeg stusser over, hvor meget vores liv har lignet hinanden igennem tiden. <laughs> ja, I det. Ja, gennem det, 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 ja, det er scary nogle gange. Ja, det er vildt. Okay, men fedt. Men det var vores discolys, mate. Det var min Dell XPS, og så... det var ring, ikke? Men og så kørte vi en, en god disco cool og så smadrede vi bare præstegården med... Vi købte fucking... Vi købte 20 kasser øl, og så havde Simon sådan noget gelsen, rigtig rosa oh, vodka. den blå der. Den blå i, gelsin. I, i box. I box. Og så, havde vi, så smadrede vi bare øh, præstefester. Ah, dårlig oplevelse med den gelsin. <laughs> I Simon, han havde købt 12 flasker af dem, ikke? Og hans mor var sådan, præsten, du drikker ikke dem der, Simon, for vi var ikke godt gamle. Det han gjorde, at han drak dem, og så fyldte han dem med vand. Og så lignede det stadigvæk, det var helt fyldt, når de stod på hans værelse. Så moren troede sådan, det, det, tog et år, før hun fandt ud af, at der var vand i alle sammen. Hun troede bare, at hendes søn slet ikke havde af dem. Det der er så smart ved, at øh, hvis hun nu har været dedikeret i kirkens hus hele hendes liv, øh. så har hun jo heller aldrig brugt tricksene. Det har hun så det er jo klart, hun er til at snøre. Hun er til at snøre. Det der, hvis jeg havde gjort det der ved min far, den havde en opdaget han opdaget med det samme. han, er, sådan, den der kapsel der, den er vist ikke forseglet. sejlet. Ja, for han, han, kan lige så. Det, har hun, der var ikke det ved. så hun ikke det hun i, ja. Men det var sjovt, det var gode tider. Nej, det var det, vi havde, og så altså Simon havde de største seven Vega-højtalere, man kunne have, altså, de var halvanden meter høje, kæmpe brede, mate. De spillede så sygt, det var lige for rådens mad i den der Brastegård. Ja. Så det var det, jeg kendte. Så det, jeg, jeg trænede, og så en gang imellem, måske en gang om måneden, og sådan noget, så lavede vi sådan en syg fest Ja, jeg, jeg forestiller mig sådan en gudstjeneste søndag, hvor, hvor, hvor kan søndag bare få et møgfald, og i helvede alt muligt. Fordi man ved, at han er han har været tvunget til at møde op med to mænd i gudshus, Så han kunne få en... Kirken var en, lige ved siden af, så præstegården, ja. det, var, det var ligesom sådan en sal. Sådan en, det var sådan en undervisningssal, hvor konfirmanderne, når man kom ind og skulle lære noget om Gud, så det der, han foregik, ikke? Ja. Det var der, holdt festerne. Sindssygt. Ja. Det lød helt vanvittigt. Ja, det er helt. Men altså, dengang jeg kan huske, så når jeg endelig skulle kotte, jeg var strategisk. Mm. Når jeg kottede, så drak jeg ikke. Oh. Det var kun, når jeg købte bulket. Kørte du sådan, når jeg cutter? Sagde du så? Men så sagde jeg bare, at jeg skal ned i Ja, kort Ja, okay. Ja. Og, Og ind, så, så skulle du lige se i din mave, når du har sagt det. Så ja. Så i maven. Ja, okay. Jeg var sygt hakket i mine yngre dag. Det var fedt. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har været så hakket i siden. Men det, det, man overgår ikke hele kampen. <laughs> man overgår ikke kampen. <laughs> det var et fuldstændig vanvittigt sidespor. Jeg føler, at vi skal have en helt øh, jylland nostalgie øh, nostalgi episode En episode på, om spørg. gamle dage. Ja, nu er ja. vi lidt inde på det. Og hvis folk, jeg tror, at folk de sådan Okay, det skal vi høre mere om det Man der. Men ved vi der. laver en cliffhanger. Den kommer måske i future episodes. Uja, uh, vi kunne sagtens lave en, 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 en... det er jo jyderne, som er flyttet til København. Ja. Men, men, at vi laver throwback til, hvad vores ophav egentlig er. Altså, hvad er det, hvad er det, ja. hvad er det vi er lavet af? Hvad er, det, hvad er vores opfattelse af København nu, og hvad er vi egentlig er kommet fra? Ja, jeg tror, præcis. At, ja, fordi du, vi er du, ikke København. Du er jo du er fra Assens. Jeg er fra Assens. Oprindeligt, ikke? Jeg er fra ja. Det er jo på lige linje vores, ja, liv, vores liv har udfoldet sig meget på samme måde, bare ja. i hver sin ende af Jylland. Det er ret sjovt, ja, fordi ja. Assens er jo et lille lortehul. Ja. undskyld, men... <laughs> undskyld. Men, men, vi har 1.500 men mennesker i Assens. 1.500 okay, indbyggere. Ja. Meget lille. Ja. Og lå op af Maja og Hobro og Hadsund, som vi alle sammen skulle slås med, når vi havde når vi havde til fester. Ja. Og Assens var i undertal, med, Altså, vi var den mindste by. Det var der, din jeg startede. Det var derfor, du faktisk startede med at blive jacked. Det var så, du kunne tæve dem for mig i bo. <laughs> Okay. Nå, men det, altså, hvis folk er klar på sådan en, så må de jo lige sige til. <laughs> men jeg tror vi virkelig, det kunne noget. Kæft ja, ja. noget kød. Ja, ja. Jeg har så mange historier. Det har jeg virkelig også. Man har jo været skabskriminel i, <laughs> i, sine nogle dage. Altså, jeg har været kriminel med Altså ikke kriminel, kriminel. Det er ikke, ikke slemt, Men Nej, det er slik i brusen, ikke? Og så er blevet taget, mens jeg stod og spiste bag brusen. Okay, det var ikke lige det, jeg tænkte på. Det <laughs> altså... der, der, har jeg måske en med lidt mere kød på. <laughs> har du det? Nå, nå. Nej, men altså, okay, Ej, men det, nå, det er en god idé. kæft, ide. mand. Folk var sindssyge, der hvor jeg kom fra. Ja, ja. Og har vi masser af. Ja. ja jeg var også slem, dengang jeg var barn. Ja, jeg føler ikke, jeg var den slemme. Jeg føler, jeg var dirigenten. Jeg var dem, der fik folk til at gøre ting. Nå, når jeg gik forrest, men når der skulle ske ting med det, ja. så var det, altså, du ved, så var sådan, okay, så det, I siger, det er, at vi skal op på skolens tag, og så bryde ind for at tage vinduet ud. Mm. nok, det er mig og der gør det. Jeg starter. Ja. Okay, igen, ikke så meget kød på den kriminelle bane der. Jeg har lidt mere guf. Har du, har du mere end det der? Det er altså sådan decideret du ryger i fængsel, hvis du bliver taget, agtig. Ja, det er rigtigt. Det okay. tager vi til. Okay, det er ja. sindssygt. Okay. Jeg sidder herovre og bryder ind i skolen. Nej, det, det er sådan stjål, stjålende biler og sådan noget. <laughs> altså sådan noget helt crazy. Ja, det er det ja, alt muligt, alt muligt, mærkeligt. All, right, all right. der kan jeg ikke være med. Nej. Okay. Nå, det er en anden episode, den skal vi ikke ind på nu. Vi skal... Vi kører i gang. Vi skal tilbage på sporet. Vi skal komme tilbage på sporet. Ja. Okay. Jamen altså, så, så det vil sige, at vi har et spørgsmål. Har du et, har du et spørgsmål til mig, klar? For jeg har et til dig. Jeg må indrømme, da jeg mødte ind i dag ja. og, og jeg ved godt, vi har snakket om det meget At vi skal have det spørgsmål klar <laughs> øh, Men vi skal lige i gang jeg, jeg føler, jeg skal op til skoleinspektøren Og forklare, hvorfor jeg kan forberede mig til eksamen <laughs> Jeg må sige Ligesom jeg sagde til Henrik Søborg Min klasselærer øh, Det har jeg simpelthen ikke fået Det er jeg simpelthen ikke fået Nej. Vi starter ja. godt ud Vi lige starter podcasten <laughs> Jamen, hvorfor ikke? Og det var derfor, jeg var så glad for, at du sagde, at du havde et spørgsmål <laughs> til mig. og så er vi heldige med, at så er det nok til et afsnit. Og øh, jeg ved ikke, nu er det jo dig, der, der kommer til at stille det, men vi havde jo lidt snakket om, at spørgsmålet bliver også stillet åbent op, ikke? Jo. Så kan vi have en lille pingpong omkring en det. Lille, kan en lille pingpong? Og så bliver jeg nødt til at spørge, er vi i det seriøse hjørne, eller er vi i, hvor er vi henne sådan genremæssigt? Vi er i træningsverdenen. Okay. Vi er i træningsverdenen. Ja. ja. Og det som, det som jeg, det, som jeg synes er nice, det er nu, nu, nu sidder jeg fabrisk og leder efter det Jeg skulle sige, du sidder og skriver det spørgsmål nu, du har ikke nej, det, fundet på noget. <laughs> nej, nej, jeg har det, men, men, øh, men det er fordi, jeg har nogle forskellige... Jeg, de, her, de her skide noter er jeg begyndt at have svært ved at finde ordentligt med dem om. Jeg har en del note, og den ene er delt med dig, den anden er ikke. Det har vi et problem med det. Ja, det er egentlig noget råd. Øhm, nej, jeg har, jeg har et spørgsmål til Okay. Og spørgsmålet okay. er et, et spørgsmål, som jeg tror, Rigtig mange vil gøre gavn af, fordi fordi at vi sidder i den position, vi er i. Og, og Du har noget erfaring, og jeg har noget erfaring. Altså, vi har jo samlet set næsten 20 års erfaring, når det kommer til træning. Og kost. Og så videre. Mm. Så det, som det kunne være rigtig spændende at dykke ned i, det er, når du kigger på, hvad du har gjort de sidste 15. Hvor mange år har du trænet nu? Og jeg går ind i, jeg prøvede faktisk at finde ud af det her den anden dag, og det tidligste billede, jeg kan finde, ja. det er fra 2009, nede fra gymmet, hvor jeg er nede og træne med mine kammerater. Oh my, det er men, men han var ikke min træningspartner, så jeg har, jeg troede det var i 2009, mm. jeg tror faktisk måske, at det har været on-office siden 2008. Jeg kan huske, at jeg havde sådan en periode 12. på et år 12. eller to, hvor det var, du ved, sådan noget når man starter med at træne, så er det de sådan tre måneder, hvor man er all in, så falder man mm. lidt ud igen, så man siger, yeah. ah, okay, det var også fedt, starter op igen. Og jeg følte, der gik lige sådan et år, før jeg sådan rigtig fik fat, hvor det sådan, og så lige siden der har det været fast. Okay. Men jeg tror, vi er slut 8, start 9 eller sådan noget, så det er, ja, det er vel 10, det er 14, 15 år, ikke? Ja, okay. Ja. Okay, fordi det spørgsmål, jeg har, det er, at, jeg, at det er noget, som jeg tror, rigtig mange relaterer til, og også fordi jeg ikke står i, selv i samme situation, så jeg kan ikke give råd på det. Og det kræver et kontekst. Du og jeg har begge to trænet lige lang tid. Mm. Vi har begge to trænet 15 år rundt regnet. Cirka. Jeg har siden jeg var 14, jeg er 29 nu. Mm. Du, du siden 2008. Ja, jeg er 8 9 stykker, og ja. vi er i 23, ikke? Ja, så. så det er også 15 år. Ja. Okay. Jeg har jo tidlig allerede i allerede alder 19, valgt at stille op i bodybuilding. Ja. Hvilket har gjort, at jeg, har sådan, jeg valgte ligesom min vej, og jeg fik ligesom sådan en meget, meget, meget konkret målsætning. Mm. Og det var sådan en tunnelsynagtig ting. Og fra 14 til 2017, hvor jeg preppede mod internationale mesterskaber, hvor jeg så godt nok ikke endte med at stille op, endte med at hoppe fra på grund af familiemæssige ting. Mm. Men der var det jo, det vil sige, fra helt til for nylig, til for seks år siden, de første ni år, der var det bare bodybuilding, bodybuilding, bodybuilding. Der var så klar en, en kæmpe karot, altså en gullerode, der hang og dinglede lige foran mig, der gjorde, at jeg holdt motivationen. Ja. Det, der gjorde, at jeg kunne blive ved med at træne, det var, at jeg havde fuldstændig tunnelsyn. Så meget tunnelsyn, at jeg jo slog op med kærester og sådan noget for at træne. Det var helt fucked, det. Helt fucked, med I, mean, I mean, <laughs> altså, Ej, let's var... be real. Jeg, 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 og jeg har til stadigvæk i mig, fordi jeg har stadig ikke helt udelukket, at jeg skal på scenen igen. Og jeg holder mig meget i bodybuilding-miljøet. Så, så, og, ja. og, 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 kvæg, at jeg altid har været til den større side muskelmasse wise så selvom jeg ikke har mål om at stille op lige nu, så er der også en eller anden ting, der holder mig til ilden om, at jeg er that guy, ham den store, så det er også mm. noget, der holder mig til ilden. Så det vil sige, for mig set, når folk har spurgt mig, hvad er din motivation? Hvorfor du kunne blive ved med at træne i 15 år i streg, uden at tabe motivationen? Jamen, så har jeg kunnet sige, det har faktisk været ret nemt. Fordi i starten hang der den der enorme gulerod foran mig, som bare skulle på scenen. Mm. Så blev det, at jeg var ham der, the big dude. Og så er det, at du ved, det er en del af mit brand. Der er så mange ting ved, at jeg skal være stor, stærk og muskuløs. Jeg kan også godt lide det, det er noget helt andet, men, men der gør, at jeg er sådan, det er nemt at motivere mig selv. Det er sindssygt nemt. Så, så måske er motivationssnakken for mig slet ikke så relevant for folk, fordi jeg har haft en super, super specifik målsætning, og jeg er i bodybuilding-miljøet, så giver det bare mening at skulle være stor, fordi der er jo ikke nogen, der tvinger mig til at træne. Nej. Det er noget, jeg selv har valgt, men det er sgu træls at være formanden for det danske bodybuilding-forbund, og personlig træner, og en god... Naturlige bodybuilder, hvis man er pæsetøn. <laughs> det, det går bare ikke. Det går bare ikke, og det er faktisk nok motivation til, at sådan, jeg skal afsted. Ellers så skal man i hvert fald have, du skal have puttet du skal putte tiden og energien i det. Altså du skal være på bagkant af det hele. Ja, jeg skal være retired, og ja. jeg skal være en ældre herre. Du skal, du skal være gammel, for at du kan ligne en porre. Ja, præcis, så kan jeg godt, for det. så er det min ja. legacy. Men jeg har kun lige begyndt at bygge den nu, så ja. jeg er slet ikke et sted endnu, hvor jeg kan tillade mig at være ligeglad med træning. Precis. Så med det kontekst, du har ikke stillet op. Nej. Og du har ikke den samme, der er ikke det samme krav for dine klienter til, at du er sådan en, en, en stor skur. Nej. Hvordan som ny person og endda intermediate, altså en midlerfaringsperson, formår man at ende lige så godt som dig, som er avanceret? Mm. Hvordan holder man motivation i 15 år, uden at skal have den der bodybuilding livsstil? Mm, ja. Dybt. Ja. Fordi det der, det kan jeg ikke svare på. Hvis folk spørger mig, så er jeg sådan, mate, det giver sig selv. Det giver sig selv, at jeg bliver ved med at træne. Jeg føler, det har været. Øh, jeg føler, at man bliver nødt til at dele det op i nogle faser for at kunne forstå det. <coughs> Fordi det var ikke. Jeg træner ikke af de samme grunde, da jeg startede, som, da jeg træ, øh, som det jeg træner for. for 8 år siden, eller det, jeg trænede for for 5 år siden, eller det, jeg trænede for for 3 år siden. Mm. Så dengang jeg startede med at træne, altså, okay, for lidt kontekst også, min far har altid trænet. Han er gammel dørmand. Mm. Øh, så jeg har jo været i gymmet, siden jeg var, jeg har lyst til at sige 8 eller 9 år gammel, var jeg første gang i, i et gym. Sådan en gammel kælder, mm. rustent udstyr, helt støvede gulve, sådan hvis du trådte lidt hårdt, så kom der sådan sådan op på hver side af foden, ikke? Det bliver aldrig gjort rent. Mm. De der gode, gamle kulturcentre gyms, mm. Det der lå helt nede bagved, mørkt, fyldt med rockere. <laughs> det var sådan et sted, jeg blev øh, opdraget. Nej, øh, men du ved... På til os undfanget. Altså, du er født i det. Du, ja, altså... Øh, min far har altid trænet, og det var, det var jo... Øh, min en far er stor, og han muskuløs. Han var. Ja. Relativt stor. Seriøst? Ja, var han, han. han var sådan 100 kilo gut. Nej. Okay. Øh, ikke på... Øh, de har altid... Hans vendegruppe, mm -hmm. de var 10-15 gutter. Mm -hmm. De trænede alle sammen. Okay. De var også dørmand alle sammen. Okay. Og de de var... Øh, Min far også, dørmand. Ja, og de var inspireret af... Jamen, det er så sygt nogle gange, ikke? Men de var jo inspireret af... Øh, actionfilmer og sådan noget også. Mm. De voksede op med... Stallone og Arnold og alle de der. Ja. Eller, det kom jo faktisk ret sent. Min far, hvad fanden han er. Han har faktisk... 56 eller sådan noget. Arnold, dem var jo i først i 70'erne og 80'erne. Men du ved... Ja, han var været i 20'erne, han er Arnold. Ja, hvor det er sådan... Og jeg, jeg, har faktisk aldrig spurgt ham, hvad der drev ham til at starte. Om det var fordi, at, at man godt kunne lide at have store arme og sådan noget. Hun influeret af alt, der var populært i medierne. Det er også gang. det, jeg tænker, fordi der var, der var meget fokus på det på et tidspunkt. Og så er det selvfølgelig kvag også dørmandsjobbet. Så du ved, at du skal op og, og, og boxe med nogle drenge, ikke? Øh. Øh, så jeg tror, det var også lige så meget forhold til stærk og sådan noget i det. Men det var jo der, jeg første gang stiftede bekendtskab med styrketræning, var fordi jeg var med min far ned at træne, mm. hvor man selv gik og legede med nogle håndvægter og sådan noget. Og så kan jeg huske, at jeg havde en, en, en lang periode, der blev lidt ældre, hvor jeg var meget inde i sport også. Jeg altid dykket sport. Alle sportsgrene. Jeg har faktisk også altid konkurreret i alle sportsgrene. Mm. Bodybuilding er faktisk den eneste sport, jeg ikke har konkurreret i, tror jeg. Det er vildt nok. Det er lidt underligt også. Mm. Øh, men hvad fanden var det, der gjorde det gang? Ikke? Havde du målet, havde du nogensinde, havde du nogensinde haft tanken om, at du måske ville stille op? Ja. Okay. De første 3-4 år ja. øh, var jeg meget seriøs. Okay. Jeg, er, jeg er stadig ret seriøs, også ja, med ja. koster og sådan noget, men det er mere, øh... <coughs> ja, det kan vi tage bagefter. Men dengang var er det jeg en ret... en knisten? Hvad der, Var det en noget? Ja, fordi jeg havde nogle, de, de rollemodeller, jeg kiggede op til, det var jo øh, Helen Christensen. Og så var der Naturligt en på fra Danmark. Ja. Ja. Så jeg var hurtigt inde i den naturlige verden og så, øh, at folk kunne se ret sindssyge ud. Og så var der, jeg kan bare huske, der var et eller andet i mig dengang, der var sådan, okay, fuck det der Hvorfor? hvorfor ja, er ja. fucking pussismand. Ja, ja. <laughs> hvorfor ikke gøre det den uh, hårde vej? Ja, ja, ja. Der, så, det var sådan noget, der fodrede mig dengang, kan jeg huske. Det var sådan, okay jeg skal fucking vise, at man kan bygge en flot fysik uden at uh, mm. det videre. Men det er så til tidsspring Det var ikke derfor, jeg startede med at træne. Nej, nej. Jeg tror, jeg startede, fordi jeg bare syntes, det var fedt. Det var sådan en drengerøvs ting. Det var sådan... Kan du være der? Gud... jeg skal lige rykke. To sekunder. Du skal rykke. Ja, der er det et problem her. Sådan, ja. Vi... <laughs> det er bare en diskusplads, som ikke er helt helet, og jeg kan simpelthen mærke, at jeg sad sådan her med hovedet. Ah, det er du ikke. Tilbage. Læn dig tilbage, med Så klap af. Nede i historien. <laughs> nej, men jeg tror, at gang jeg startede, fordi det var jo i folkeskolen, ikke? Mhm. Mm og der var jo sådan nogle... Øh... Identiteter på en eller anden måde Altså det er sådan Altså selvfølgelig skulle man træne Da man var ung Man mm. skulle da være lidt stærkere end de andre Man ja, skulle da ja, være sims. lidt større end de andre øh, Man skulle være lidt sejere end de andre Jeg ved mm. ikke Jeg tror det var det der startede det yeah. Og så var man sådan Okay det ser fucking nice ud mm. Og så tror jeg også det, jeg, jeg husker det ikke som at øh, Man startede på grund af tøserne Altså det der er mange af, der har Den der historie med At de ville engang imponere tøserne Det, det husker jeg faktisk ikke At det var derfor jeg startede Det er like, jeg heller ikke overhovedet Altså jeg er fuld, fuld, yeah. fuldstændig ligeglad Ja, fordi jeg tror, jeg startede, fordi jeg synes, det så fedt ud. Jeg kiggede på Henning Christensen eller nogle af de der gutter der, og så mm. tænkte jeg bare, fuck, det ser nice ud. Det ser da mere nice ud, end ikke at have muskelmasse. Altså, det havde ikke noget med noget som helst at gøre. Så var jeg bare sådan, sådan vil jeg fucking også se ud. Mm. Nå, men så kom man i gang der, ikke? Og så øh, fik man jo en rutine omkring det, og så var man også, jeg tror også, jeg satte en, øh, jeg kan huske, jeg synes, det var lidt fedt at være anderledes. Mm at du kan garanteret kende det samme, men være ham der, der valgt ting fra for at træne. Præcis. Så var man sådan, okay, what? hvorfor gør du det? Men så var man noget frem for at bare være nobody, så yeah. var man en, der gjorde noget. Så hvis man sagde Niklas Vestergaard, så vidste dem i klassen godt, Nå, det er ham, der søges med træning. Yeah. Kun så hvis de sagde Niklas Vestergaard, så var det sådan, I don't know, jeg ved ikke noget om ham. Det, yeah. man, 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 tog, man pådrog sig ligesom en rolle, en værdi. Ja, yeah, det var som om, jeg nød at være ham der, der kom med den mærkelige madpakke og sådan noget. Yeah. fordi folk kiggede underligt på en, og så var man sådan, så jeg var, ja yeah, fordi I kan fucking ikke. <laughs> jeg tror, det var sådan, det var Men da, så inden for de første par år, så tænkte jeg Okay, fuck, jeg vil gerne være Jeg kan huske, jeg havde om, at jeg vil være verdens bedste naturlige bodybuilder Okay, sindssygt øhm, Det har jeg gjort, dig sige før, mand Jo, jeg tror, jeg har nævnt det en gang på et der køres afsnit <clears throat> okay. Fordi det, jeg så finder ud af Efter Du ved, jeg nørder træning øh, Og jeg nørder det så meget, at selv i en alder af 16-17 år Så var det mig, der gav de ældre øh, råd om træning Det var, ja. de, det var mig, der spurgte om kosttilskud ja. og sådan noget Det var mig, de spurgte om du ved, jeg skal virkelig, kan du ikke lige kigge på mit program, og du ved, at det sætter ordentligt sammen og sådan noget. Altså, jeg var sygt brain dengang i forhold til tiden. Ja. Øh, fordi jeg tænkte, jeg skulle all in, jeg skulle vide alt. Så sad hver dag og så YouTube-videoer, så sad hver dag og læste alle artikler på Bodylab, læste alle artikler på sådan ja. noget, ikke? Du, du har garanteret gjort det samme. Nej, jeg kan, redde. ja. jeg kan se, jeg kan igen, igen, jeg, jeg brugte så meget tid på det. Hvor du var du på bodybuilding.dk-forumet? Ja. ja. Også mig. Poste min træning, ja. og, kunne, folk kunne kritisere det her, om min kostplan, hvad mangler, har du manglet mere sund fedt, og du mangler alt det der. Ja, ja. Det var crazy. Men så tænkte man jo, okay, jeg tager det så seriøst, så vil jeg også blive en af verdens bedste. Så man kørte jo på i tre år eller sådan noget. Og jeg tænkte sådan, okay, fint. Jeg bliver bedre bygget end de andre. Mm. Men så så man bare, hvordan... Hvad, hvad, gjorde du aldrig stillet op? Hvad gjorde du aldrig stillet op? Jeg indså simpelthen, at mit potentiale ikke var godt nok. Er du sikker? Ja. Gjorde du det? Ja, det, det hvem, var min tanke. Hvem, jeg siger ikke, det hvem, var... Hvem jeg siger ikke, det var sådan... Nej. Men det var min egen tanke. Det var sådan, okay, jeg kunne bare se dem, der var verdens bedste. Ja. Yeah. Wow. Det var, bare, yeah, okay. det var bare et andet niveau. Det var bare et helt andet niveau, ikke? Og så havde jeg, altså jeg gik også meget i byen den, dengang, så det der måske, det der måske også spolerede lidt, var også, at man bare sådan, okay, jeg tog det ikke 100% seriøst. Yeah, så. så man kunne godt, jeg kunne nok have haft et bedre udgangspunkt, ikke? Men jeg tror, jeg indså, at det er sådan, okay, jeg bliver ikke, jeg er ikke i nærheden af at ligne dem, der var verdens bedste, hverken styrkemæssigt eller ja, ja. Sådan muskelmæssigt sådan muskelmassemæssigt, fordi tit i de første par år, man træner, så kan man godt mærke, om potentialet er der. Man kan ja, ja. godt komme efter det. Mm. Men det er sådan, hvis man ikke kan se det inden for de første fem år, så er det sådan, okay, så er der måske 10 års arbejde forud, hvor ja, ja. det skal være meget hardcore, for man bare kommer op i nærheden af, ikke? hvor andre de kan bare gøre det sådan casual. Så er han, han Benjamin fra Tyskland, der er 21. Han er 21. Han er han større end ja. Iber. Altså ja, og jeg, jeg ved med, at de første to år, han træner, der ville du kunne se på ham. Du kunne se ham på man. fucking only basis, han rykker sig. Ja. Altså, ja, ja, præcis. Så øh, du udvikler det også ret hurtigt, jo, ikke? Du må jo ja. også have, altså hver år kunne du se betydelige ændringer sikkert til din fysik. Ja, altså jeg troede seriøst, jeg var Superman. Altså ja. jeg var sådan, jeg troede, der, det var løgn, jeg steg 10 kilo om året med de tre års der. Ja, det er jeg sådan vil, Jeg tog 30 kg helt... kilo på tre men jeg gik også fra 1,67 høj til 1,88. Ja, så der har også været nogle andre ja. vækst, ting og sådan ja, noget noget. Ja, late bloomer, virkelig. Jeg havde øh, min gamle arbejdskollega, en der hedder Oliver, hmm? han gjorde det samme. Altså han, Crazy. Han var en af de, han gik fra at være en af de mindste i klassen i 7. Mm. klasse til at blive sådan 130 kg Det er mærkeligt sådan noget der, men det, det, det men han, er en patetik, jeg Han ramte der hvor han begyndte at tage træning seriøst, var der hvor han ramte puberteten. Så han spiste og spiste og spiste. Han var fuldstændig ligeglad med at cut, han ville bare være stærk. Han ja. havde også en høj fedtprocent, men han var så fucking stærk. Han ja. Jamen, det var, det var unheard of, at han lå og bænkede 180 og sådan noget i en alder af ja, ja. 25 eller sådan noget. Hvor ja, det er Hvor, det sådan, de der krudthoder nede i gymmet, de, de fattede det ikke. Alle, og selvfølgelig, alle claimede at han var ja, at, på, på alt muligt lort og sådan noget. Men han spiste virkelig bare, gik hjem, skovlede ind. Han havde sådan nogle kæmpe kasser med på arbejde, som han bare sad og skovlede ind. Store kyllinge, han bare sad og spiste ja, og sådan ja. noget. Han åd så fucking meget med, Så han tog også de der 30-40 kilo på. Ja. Øh, han havde strækmærker over det hele, fordi hans fedtprocent var også sted. Men han var enorm. Jeg havde Fuck, godt han var stærk. Var Alexander, der mindede ja. sygt meget om den her case. Ja. Fuldstændig med jeg Han strakkede mig alt, men det var også sindssygt stærk forhold til Jeg ville så gerne have set ham bare lave et major cut. Ja, ja, og så, det så det. se, hvor meget der gemte sig hen under. Øhm, nå. Men tidsspring. Men det var, jeg tror, jeg, jeg indså, at jeg ikke var en af dem. Jeg var ikke en one percenter. Og så okay. var jeg sådan... Det var ikke, fordi jeg ikke tog træning seriøst. Men jeg droppede bare tanken om at blive øh, okay. konkurrerende. Bodybuilder. Ja, ja. Så skiftede det fra det til bare at være sådan... Jamen, det er jo ikke, fordi jeg ikke kan lide det. Jeg elskede at træne, ja. jeg elskede følelsen, elskede at, at tracke og se at blev bedre og sådan noget, så det skiftede bare fokus. Det er sådan, mm. Jeg gider ikke at koncentrere mig om øh, konkurrencer, jeg gør det bare for at blive bedre. Så okay. meget, øh, ja, hvad hedder sådan noget, altså jeg gjorde det 100% for min egen skyld til sidst. Okay, okay. Ind, inden for 3-4 år eller sådan noget, er det vores telefon igen? Min okay, er på fly. Resten, ja, jeg ja. øhm. <coughs> Men det var ikke, jeg gjorde det samme, tager det lige så er det faktisk lige så seriøst i dag. Ja, ja. Tracke min mad regelmæssigt, tracke min træning regelmæssigt, ja, ja. der er ikke perioder, hvor det sådan, bare får lov at køre ud. Men hvad er det, der at... motiverer dig? Fordi det der er spørgsmålet, er jo også, der er jo folk 100% derude, som har samme start som dig mm. overveje, men ender med at falde fra hvad tror du er årsagen til at du stadigvæk træner seriøst altså hvordan, hvad er årsagen til at du kan gøre det i 15 år i streg uden at have den der fordi du, hvis du siger at du efter tre år allerede smed tanken om at stille op eller fem år eller hvad ja, der, ja. så har du kørt 10 år efterfølgende uden at have, uden at have den et mål, der faktisk. klare målsætning ja. Ja, fordi hvis der er noget der handler vi ved der holder folk til ilden det er jo at have et mål vi er jo hele tiden med vores klienter mm. hvis man ikke holder dem til ilden hvis man ikke sætter målsætninger store mål, delmål finder deres why, så at sige, ikke? Men ja. så falder de fra, og så mister motivationen. Hvorfor er det, at du kan blive ved i 10 års drej, uden at have et mål? Altså, jeg tror sådan helt ind til sin kerne, ikke? Det, det er stadig det der look, tror jeg. Jeg ja. tror, det er så udseendsbaseret. Det Det tror jeg virkelig, <laughs> det er. Det også. Det, det tror jeg virkelig, det er. Jeg er sådan, I'm not there yet. Ja. Jeg har ikke den krop, jeg gerne vil have. Og jeg ved ikke, hvorfor det er så vigtigt. Det er det nok heller ikke, hvis jeg sådan virkelig mærker efter. Men jeg, det er bare det, man har det der billede af, jeg skal sådan her ud, og så bliver jeg bare ved indtil jeg er der. Ja, ja. Altså hvor det er sådan, jeg tror det er faktisk sådan ikke. fucking ting. Det er, det er sådan, det så manlige. Det er sådan, det er sådan, hvor man sådan. Det er sådan jeg et... ved jeg ikke engang hvorfor jeg sat det der mål, men nu er jeg gået efter det i 10 år. Det er sådan nu er jeg, der, hvad fanden er det, den hedder? Der er en eller anden man, man har en eller anden et ordsprog omkring det, det der med, når man er investeret i noget i længe nok, så er ja, ja. man har svært ved at slippe det. Man kalder det et eller andet. Ja. Ligesom med, hvis du er i et forhold, hvis du så har været gift i 10 år, så er der mm -hmm. mange der bare bliver i det, fordi nu har man brugt i går så en 10 år på det, mm. så nu kan man da ikke bare slippe det. Men det er sådan en forvænget til tilstand af det, eller forvænget syn på det. Bortset fra her er det faktisk rigtig, rigtig, sundt for dig. Det er ikke så sundt for dig at blive i et forhold, fordi du har været i 10 år, at det slipper motivationen, motivation, men det der med at træne og være fysisk er... aktiv, er det jo det er mega godt. Det er ikke det værste. Altså hvis du har et, et, dårligt forhold til din, din krop og din kost, så er det noget lort, men hvis du gør det på den måde, du gør det, og den måde, jeg gør mm. det, på trods af at man ikke har den der målsætning lige foran sig, Altså, så det er sgu da mega godt, at du er fysisk aktiv, til trods for, at du ikke har den der sindssyge guldord ja. lige foran dig. Altså, Ja, fordi det er jo ikke... Jeg træner heller ikke... Øh... jeg træner, fordi jeg gerne vil have et bestemt look. Mm -hmm. Men jeg vil ikke have det bestemte look, fordi jeg er usikker på mig selv. Nej. Altså, det er ikke sådan, at jeg tænker, åh, oh, jeg ligner lort indtil jeg når dertil. til. Nej, nej, nej. Jeg er egentlig ret ligeglad. Ja. Det er sådan, jeg har ikke noget imod. Heller ikke, når vi er... Når jeg er på mit tungeste, og fedtprocenten er, altså er højere, altså det, jeg har ikke noget problem med at smide trøjen på bryggen. Og sådan. Der er slet ikke noget nej, af det der. Nej, nej. Jeg er super afslappet i, hvordan jeg ser ud. Jeg vil bare gerne se sådan der ud, du ved. Ja, jeg det, det er sådan lidt underligt. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Og så senere hen, det var det, jeg mente med de der forskellige faser. I starten var der det her med, øh, du ved, man vil gerne være en af de cool kids. Mm -hmm. Så skiftede det over til at være seriøst. Og så er det sådan, okay, kunne man dyrke det rent konkurrencemæssigt? Det var sådan en fase. Så den næste fase var mere sådan en, okay, nu jagter jeg bare lukket og følelsen. Mm -hmm. Og så de seneste par år, det, øh, i takt med, at man bliver ældre og mere moden og sådan noget. Altså så... Øh, det vil stadig gerne se ud på en bestemt måde, men nu begynder man også bare at reflektere lidt over, okay, der er også en masse health benefits, der er også noget funktionalitet i det, der er sådan, fuck, hvor er det nice, at man egentlig er en person, der træner, fordi man står bare meget bedre mm. i flere år af livet. Det er sådan, så begynder de der, så kommer alderdomstankerne ind, ikke? Ja, ja, ja. Sådan noget. Så nu er, det sådan, nu er der flere elementer på at blive ved, ikke kun look. Ja, det kapløbet om, hvem der sidst skal have gangstativ. Ja, præcis. <laughs> altså, når du og jeg, når du og jeg er 80 år gammel mand, du hvem af os skal først tage gangstativet? Fuck, Der er en, der taber indsigt, når de kommer rullende ind med rollatoren, ikke? Spørgsmålet er, om man overhovedet har rollator til den tid, mate. Det er noget sygt, noget vi kommer til at køre ind på. Full Stephen Hawkings, man Hawking, jeg giver, jeg føler, man, man har giver sådan op på en sin øh, Jeg føler, man sidder i sådan en stol, ligesom fra wall -E, hvor man bare svæver rundt og kan bestille mad i, i sit dashboard på armlænet og sådan noget. Det sådan, så, vil Kom jeg, jeg, gerne, så. jeg gerne, så? vil jeg gerne blive gammel. Du hoover sådan rundt på hjemmet. Yeah. Og med, skal vi spille skak? Ja. Men man spiller ikke skak, man tænker bare på det. Man tænker ja. bare på det. Ja, jeg tager. Altså sådan, man spiller op i hovedet. Noget ER, jeg tænker så, ja, det, bliver vild, det bliver en vild tid. Oh. Men, det er ret. men det er sjovt, ikke? Fordi jeg har stusset over det flere gange, men jeg er også sindssyg øh, progressions... Hvad hedder så noget? Øh, drevet. Ja. Progressionsdrevet. Jeg ser, jeg ser en dyd i at stige... 1,25 kilo i en chestpress-maskine. Yeah. Fuck, jeg synes, det er fedt. <laughs> fordi jeg ved, sort på hvidt, jeg er bedre end sidste uge. Yeah, Der jeg, ikke, ikke, jeg har nogle gange snakket med klienter om, hvorfor træning er så fedt. Det er, fordi det er så målbart. Yeah. På en uge kan du være markant bedre, end du var sidste uge. Yeah. Du kan ikke mærke på en fodboldtræning, om du lige sparker 10% bedre ugen efter. Nej nej. Det er sådan en hel sæson hvor det er sådan okay. Ja, hvor øh, accuracy og øh, afleveringer og sådan noget. Det er sådan der er en masse data du skal kigge på ja, og så sammenligne med sidste år. Og så det så kan det. du også kun hvis du spiller elite fodbold, for der er ikke nogen der holder øje med din stats. Ja. Så du er sådan jeg fornemmer jeg er bedre i styrketræning fornemmer man ikke. Der ser du det. En til en. En til en. Ja, det er jeg, sort det. på hvidt. Ja. Det tror jeg virkelig. Jeg synes er fedt. Det der jeg altså fuck mand, det der og jeg tog 8 reps sidste uge, ja. tog ni reps i den her uge. Godt. Jeg er en rep stærkere. Ja, det giver mening. Altså det fordi det er den, det er den, det er den der er til tilfredsstillelse. så det vil sige det der det som træningen gør, det er at må være noget med at du har det som et element i hverdagen, som som også er en succes, mm. et succes -tage. Du, du måler din din succes og din fremgang i livet så at sige, det lyder det stort, men at det det er i hvert fald en parameter i dit liv, hvor du ønsker fremgang, og når det så giver dig fremgang, mm. jamen, så får du en følelse af succes, og det udskiller måske noget glæde og og gør at at du føler at du ligesom rykker dig, ja. at dit liv ikke bare står stille. Det det, træningen kan gøre. Det kan, jo, det kan jo få den rolle, ligesom at du gerne vil excellere på arbejdet. Eller ja. Hvad fanden det er, du gerne vil. Ikke? Altså, men, men det er meget sjovt, fordi det er jo en hobby. Og hvis man godt kan lide hobbydelen. Hobbydelen må være den del. Det må være, at man godt kan lide at blive bedre. Ligesom at man er Man går ud og så skyder man, uh, spiller man golf. Mm. Det er ikke konkurrenceniveau. Det, det, er, fordi, det er ligesom, at det ikke er konkurrenceniveau, du træner. Ja. Men det er hobby, og man kan godt lige blive bedre stadigvæk, og det er målbart. Ja. Altså, hvor, mange, hvor mange skud skyder man længere end 150 meter? Ja, yeah. øhm, Og det, det kan jo være at det det så. Men men altså tænker du ikke også at, at fordi du er personlig træner, at det også gør at du kan holde motivationen længere tid. Yeah. Altså sådan en helt praktisk ting. Hvad nu hvis du blev blev kraftig overvægtig eller du blev øh, tabt tabte al din yeah. muskelmasse? Hvordan ville du så have det som træner? Jamen det det jo så endnu en fase der ja. kom mm. i <clears throat> i 2014 valgte jeg jo så at gøre træning professionelt alligevel. Mm. Det var bare ikke igennem konkurrence, det var igennem karriere. Ja. Så der kom jo et helt, andet, fordi, et helt andet element til det Fordi så var det lige pludselig Troede man dengang Okay, jeg kan ikke, jeg kan ikke sælge træning og kost til nogen Med mindre jeg selv ser sindssygt ud mm. Så var det lige pludselig sådan en identitet Eller et image, man prøvede at leve op til Så er det er sådan, okay, jeg kan ikke slække, Fordi jeg skal være den bedste af dem alle sammen Jeg skal være bedre end mine klienter Fordi ja. jeg skal sætte eksemplet Troede jeg ja. øh, Og jeg troede faktisk også dengang Jeg skulle arbejde med konkurrenceatleter og sådan noget Fordi ja. jeg nørdede det sygt meget Jeg ja. vidste alt om konkurrenceprep Jeg vidste alt muligt mærkeligt Ja. Øh, så jeg, jeg tænkte, dengang jeg startede, jeg skal øh, have med atleter og gøre det faktisk okay. meget sjovt. Ja. Og jeg skal coach unge gutter, der sådan virkelig vil tage det seriøst. Ja. Så fandt jeg ud af, at i 2015, det var der ikke særlig mange af. <laughs> Men du ved, så, øh, så var det jo sådan, okay, så skal jeg leve op til det image. Hmm. Du ved, jeg skal se sindssygt, jeg skal have sexpack, fordi ellers så tror folk ikke på det, jeg siger og sådan noget. Ja. Det fandt man så også ud af igen senere, at det var måske ikke så vigtigt. Det handlede mere om det, du faktisk bare sagde ja, men, men, ja, det gør det, men jeg tror ikke, det har taget... Det har ikke, du har ikke tabt noget ved at have den fysik. Nej, nej. Du, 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 vinder mindre, end du tror, men du kommer ikke til at tabe noget. Nej. Du kommer aldrig til, tror jeg, som træner til, at, at det giver minuspoint, at du selv er fedt. Nej, nej, det vil altid bare give pluspoint, men det giver måske... Men det er ikke lige så end all, be all som folk mm. tror. Kan du følge mig? Jeg kan også godt lide at være en person, der går igennem de samme ting. Ja, altså ja. walk the walk, det, har vi også, det snakker vi også tit om. Ja. Du kan sagtens være personlig træner uden at dyrke det mm. hardcore, for du kan være god til at kommunikere, du kan være god til at ja. øh, coache og undervise og alt muligt. Og så mm. får du egentlig folk i mål. Ja. Men jeg, jeg, det tænder ikke mig at være sådan en. så altså, jeg skal selv gøre det. Jeg skal selv styre min kost, jeg skal ja. selv styre min træning, jeg skal kunne være den, der gør det bedre end alle andre. Så er det en motiverende faktor for dig? på Ja, det er, så, det, også. Ja, det er det også blevet også, motiverende. Ikke? Det er også en af årsagerne til, at du så har Ja, jeg skal være klogere, jeg skal være bedre til at træne, ja. jeg skal have mere styr på min kost ja, ja. end alle mine klienter. Ja, for det giver mening, fordi at man man jo man er også altså der er jo der er jo en del af, at hvis du selv walk, og walker, du selv gør de øh, efterlever de principper, som du underviser folk i, ja. så tror de også mere på det. Det tror jeg i hvert fald. Et konkret eksempel er jo, at, at hvis du øh, hvis du som træner, det kan jeg da i hvert fald mærke. Øh, nu, tager jeg min klient Christian, Christian Klinge som eksempel. Han, øhm, han kører hacksport, og han har lige ramt tre skiver på hver side. Mm. Det er faktisk ret stærkt. Flot. Flot. Ja, Flot. Ja. Og øhm, <coughs> han, øh, Emil har målet om at ramme fem, og du ved, sådan og sådan. Og jeg poster en video, at jeg rammer seks plader plus en 1,25. Og det gør, at Christ, <laughs> plus, Christian... Plus, plus en 1, 25, at, at Det er vigtigt, for ja. det var en <laughs> 1,25 kilo bære. <laughs> øh, men, men det gjorde, at Christian, kom, da han kom til træning næste gang, mm. så var han sådan, åh, oh, fuck, mand, du tager lige Emil til min kilo oven i hinanden, og så squatter. Men ikke fordi det, det var ikke respekten, det handlede om. Det handlede bare mere om, at så ved han, når han går igennem det, at jeg ved præcis, hvor hårdt han har det. Og sådan. Mm. Det, det, giver sådan en... Nå, okay, men træneren sætter mig ikke bare til at lave noget, som man ikke selv ved, hvor træls det er. Hvis du sætter folk til at lave meget basic ting, så kan du godt slippe afsted med selv at være men hvis du sætter folk til at lave sådan nogle rigtig rigtig nederen ting, ja. så kan de godt nogle gange føle, at man kaster du bare er det bare ting ud af posen, ryster du bare posen? Ja, hvis de kan se at du selv gør det, så er de også sådan lidt mere sådan, okay, han gør det også selv. du ved så så må der være noget om det, for hvis han gør det på sig selv, så må det være fordi det virker, og så giver det mening at gøre det. ja, altså jeg tænker helt sikkert at det kan noget, men som du som du siger det er ikke det, det fylder ikke så meget på øh, på tallerkenen, som man troede, da man nej, det var, det var yngre. Ja, ja. men det, det betyder ikke at det ikke betyder noget. Og nej. jeg tror det er nemmere at få folk til at købe sig ind. I sit ja, brand og de ting, man gør. Jeg ja. tror, det er nemmere for folk at have en, en form for respekt og altså at se dig som en autoritet. Ja, det når, de, når de kan se, at du gør tingene. Ja. Altså, den måde, jeg, jeg underviser i på, det, det er vidt og ligesom, jeg gør selv. Det er sådan, ja. Ikke, at man skal gøre, som jeg gør. Nå, men nej. det er, fordi jeg, jeg dyrker de principper, jeg føler er de bedste, og de nemmeste at have med at gøre, osv. Ja. Ja, men så. det er måske også det, altså, hvis man så skal tage den i den retning, at det, det spørgsmål, jeg stillede dig. Det, du gør, det er, at du træner og spiser på en måde, der er holdbare, som kan holde dig kørende, uden at du skal have den der psykopat målsætning. Og det er ja. måske i virkeligheden, nu skal du correct mig, hvis jeg antager noget, det er måske lidt det, du prøver at lære dine klienter. Fordi mm. mit klientel er folk, altså i hvert fald en stor del af mit klientel, to tredjedel, del. Mm. er folk, som har et sindssygt klart mål i foran sig. Ja. Det er atlettyper, som, som stiller op, som har meget specifikke målsætninger. Guld og rød, guld mm. Og det er extreme measures, der kræver for at få ekstreme resultater. Mm. Øh, og det er jo lidt det, som jeg selv har haft som målsætning, så det er lidt det, der afspejler sig i mine klienter. Men du gør jo, som du fortæller, at du formår jo, og på en eller anden måde, uden at have de der ekstreme målsætninger, stadigvæk at være super dedikeret med din træning, mm. og leve efter dine principper med kosten, og du er konsistent, og det er, jo måske, det er måske egentlig det, det handler om, det er jo, at du, du kan sige til din klienter, du behøver ikke have en psykopat mål for at, nej, nej. at, skulle træne. Du skal faktisk kunne træne af helt andre årsager, mm. øh, som er at have en rutine, tage dig af sit eget helbred. Mm. Og sådan, du ved, også, jeg tror nogle gange, at folk, de, de owner ikke nok, at de er en type, der træner. Nej. Hvor det er sådan, jeg kan godt lide at være den person, der træner. Jeg kan godt lide, når folk... Fordi, fordi man, er, man er en ud af ti de fleste folk træner ikke. De fleste folk er ikke fitte. Nej. Så når man er den til festen, eller til den sociale sammenhæng, eller hvad det er, hvor folk siger, hold op, du ser, du ser trænet ud, du ser godt ud i dag. Mm. Du er the one. Og det er ret fedt. Det er ret fedt faktisk at være den der person, der sådan, hvor folk siger, hold op, du, du tager dig af dig selv. Ja. Og der tror jeg, der er noget. Altså sådan det der med, at man... Jeg ved ikke, om det er det, du tænker, men, det er sådan lidt den følelse, jeg har, når jeg sådan snakker med dig om, at du, sådan, du gider ikke sådan en slag på dig selv. Nej, jeg er også bange for, hvordan det kommer til at stå til, hvis jeg, <laughs> hvis jeg bare sådan, nu gider jeg ikke mere. Ja, ja. Jeg har jo altid sagt, at jeg vil være svært overvægtig, hvis jeg ikke trænede, fordi fuck, ja. jeg elsker at spise manden. Men hvordan kan du konkretisere det, hvis du, give oh. et tip, hvis du skal give et tip til lytteren, der sidder derude og der tænker, fuck, jeg, jeg har trænet i 2-3 år, og jeg struggler med motivationen nu. Jeg, jeg ja. synes, øh, det kan være, at personen er stagneret eller et eller andet. Hvad er det, der gør, at du bliver ved i 15 år med at træne, Så, mm, hvis du skal kåle det ja. ned? Oh, der, er, der er virkelig mange lag til det, så det handler nok i virkeligheden om at finde de ting, der driver en selv. Ikke? Men der er jo noget mentalt i det, der er jo noget funktionelt i det, der er noget sundhedsmæssigt i det, hmm. der er noget følelse og velvære i det, der er noget. Hvad har vi ellers af ting? Så er der selvfølgelig nogle identitetsting og sådan altså hvad for en person man gerne vil være. Så det er sådan, og jeg tror, jeg spiller lidt ind i det. Jeg tror, jeg er lidt i det hele, faktisk. Okay, så altså, det er ikke én specifik ting. Det er ting. ikke én specifik ting. Hvad mener du, når du siger, at du der er en person, du gerne vil være? Øh, Nå, men, det vil lige snakke om i forhold til, hvordan folk ser mig. Ja, så vil jeg, ser... gerne, jeg vil gerne være en person, de kan se, okay, han har rutiner, han er seriøs, han passer på sig selv, han træner. Mm. Hvorfor øh, er det vigtigt for dig? jamen, det ved jeg ikke. <laughs> Prøv at tænke, hvad er, altså, jeg ved faktisk ikke lige hvorfor det er vigtigt, men det er noget jeg tænker over, at jeg godt kan lide. Ved andre måske eller hvad? hvad siger jeg ved ikke om det udstråler en vis form for karakter eller et eller andet. Om det er sådan noget. Ja. Altså, fordi hvis det er sådan, okay, hvad kan du ikke så hvis du hvis du har så faste rammer og rutiner, styr på søvn, styr på træning. Mm. Du udretter mange ting og sådan noget. Altså, okay, wow, du er sådan en superhuman. Mm. Jeg kan godt lide at have sådan en yeah, okay. persona, eller hvad det hedder. Ja, yeah, yeah, jeg forstår. Jeg joker også mega meget med det til mine klienter. Jeg siger altid til dem, at jeg er en demigod. <laughs> og de hader mig altid. <laughs> yes. fordi, jeg siger til mine klienter, at jeg er en demigod. <laughs> <laughs> Nej, men det er fordi, de er sådan, åh, du ved, du ved, du ved, du ved det, er, det er lidt hårdt i dag, så jeg bare sådan, nå, det har jeg aldrig prøvet. Jeg har aldrig prøvet det. Jeg lidt <laughs> i det. Nej, vi joker lidt med det. Så er det sådan, åh, Jamen, hvad fanden, hvad kan du altid? Så er jeg bare sådan, det er fordi, jeg er demigard. <laughs> det er fordi, jeg er demigard. Jeg er en halvgud. Du må ikke sige det til nogen. Nej, <laughs> men du ved, jeg... Øh... det kan også godt være, at det er bare mine egne høje tanker om mig selv. Du ved, det er sådan... Jeg, det, jeg, kan... altså, jeg kan godt lide... Jeg kan bare godt lide at være sådan en person. Det, er sikkert, det jeg ved ikke, hvorfor. Ved du, hvad, jeg, jeg, altså, det, det kan jeg godt. Det tror jeg godt, det, jeg ved, hvorfor. Altså, fordi jeg Give har, me the answers. Havde, ja, jeg havde en... Øh, det er sjovt at bringe op nu, men jeg havde en... Øh, en ex virfar faktisk, en gang. Skud Jan Sejer. Skud Det er første gang, jeg sådan beskifter bekendtskab med en, som der træner meget seriøst, uden at det er personens job, eller identitet, eller noget som helst. Mm. Jan, jeg husker om han var vel i 50'erne. Og Jan, han, øh, jeg mener, han arbejder med shipping, uh, business man, højt niveau, knokler mm. mange timer, har en familie, masser af familietid med dem. Han har en god far, mm. god mand, god svigerfar, og så var han i god form. Ja, det var så tit, når jeg, når jeg, når jeg besøgte ham, at så, så stod han inde i, i køkkenet, og så lavede han lige en protein shake med skummet mælk og noget A100 fra Bottle Lab. Mm. Og han er altså 50'erne, han har gode biceps altså sådan bulende biceps, ikke? Biceps. En en slank mand med brystkasse, biceps, ret holdning. Mm. Øh, han var bare sådan jeg tænkte sådan det der, det er den der far jeg gerne vil være. Ja. Den der far, hvor man sådan det var bare de små ting. Han spiste med til aftensmad, han spiste med til middagsmad. der var mm. ikke noget, der var ikke noget ekstremt, men han øh, konen mm. øh, lagde altid lidt ekstra kyllingebryst til far. Nej, han er altså ikke bodybuilder. Nej, var lidt, der, var lidt, lidt ekstra til kyllingbryst til far, fordi det, det, han, han træner. Han, øh, han, tog lige en protein shake, øh, efter han havde spist morgenmad. Selvom morgenmaden var rundstykker med familien, så tog han lige en protein shake. Ja. Jeg var på ferie med dem, hvor jeg lagde mærke til, at han i øh, buffeten, øh, så spiser han bare røræg og øh, bacon. Der var ikke noget kulhydrat noget. Han, han, var bare sådan på ferien, så drak han lidt kaffe, røræg og bacon. Og som aften, så om aftenen, så, var det lidt mere, så spiser han måske ja. et fuld meal. Han havde nogle rigtig gode vaner. Han taber jo ind i alt det, man gerne vil. Ja. Sådan portioner, high protein diet, ja. det vil alle gerne have, om man træner eller ej. Mm, og, For, og så træner han. Ja, og så træner han. Altså det. sådan det der med, at den der far, der sådan, han tager en cykeltur her og der, mm. han er fit, gode biceps. Altså sådan, du ved, det, det er også nice, at man sådan er en lækker mand, når man, når man kommer ældre op, og det er bare, der er bare lang vej når man, øh, hvis man ikke har trænet hele sit liv. Og det er faktisk derfor, at alle unge mennesker er typisk lækre. Lad os, altså, det er bare at tage det som det er. Ikke. Man er lækre, når man er ung. Ikke? <laughs> er vi enig om det? Jeg ved, at kvinderne synes, at mænd bliver lækre med alderen. Ja, okay. Det er Jamen, true, de, øh, og de, de har altid synes det var unfair. Men lad os, lad, os sige det sådan her. De fleste mennesker er lækre, når de unge er unge og stramme. I det, ikke? Og så bliver man ældre og bliver mere med rynket. Bare sådan generelt. <laughs> så det er jo der, du kan skille dig ud, med for competition. Det er jo der, du kan virkelig være the one and only. Det er jo, når du er en mand i 50-60'erne. Der ligner i 40'erne. Du mener, at vi træner for at være alpha male, altså, når vi 100%. er... 100%. Jamen, det kan godt være. Altså, jeg, jeg garanterer nu, nu siger jeg det on the spot. Når folk møder mig, når jeg er 50, jeg kommer til at have lige så dybe rynker som Gordon Ramsay, fordi det er blessed with genetics. <laughs> altså, jeg har en dyb rynke i min pande. Men, jeg kommer til at være i god form. Ja, folk kommer, ja. til at se, det, de kommer til at se, det er sgu en okay brystkasse af, han er 50 om det. Ja. Og det er målet. For mig, altså, jeg vil gerne være et rolle, en rollemodel for mine børn, og sådan, du ved, hvis, hvis folk, hvis man nu er chef i en eller anden lederstilling, ja. at man kommer ind om morgenen øh, i skjorte, der sidder godt, man har en brystkasse, og man er sådan, du ved, de andre, de lige møder, de er pisse trætte, ikke? Og de sidder der, åh, skal jeg lige have kaffe ja. og og ikke? Du har været nede at træne, du kommer ind velfriseret, hvis man har hår, <laughs> og, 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 og dufter velduftende ja. af en pæn herre i, øh, altså i 40'erne. Ja, det der, det vil jeg gerne. Jeg synes, det er pissefedt. Men kan, kan, du se det der med at være sådan superhuman? Ja. Og så er vi faktisk tilbage igen til det der, vi snakker om, når du kommer ind i, i klasseværelset med din klamme madpakke. Mm. Hvis du kommer ind sådan der kl. 8 på kontoret, du god udstråling, du står helt skarp, mm. du har været nede at træne, du har måske været ude at løbe en lille tur, ja. du har afleveret børnene i børnehave, For, og så kommer det, du ind, du har nået så meget, og de andre de kommer sådan slendrende ind og ser sådan lidt trætte ud, står op ved kaffemaskinen og hænger. Ja. Men det er det, jeg mener. Det der med, at du er sådan en, hvor folk bare tænker, what the, what the fuck, ja. <laughs> hvad laver du, mand? Og det brænder du... bare ind igennem. Yes. Og ved du hvad, når du så sidder der til mødet, ja. og du er ikke chef endnu, men uh, chef, Du er mellemleder. Du, skal... du er mellemleder, mate. Du er i god form, <laughs> men du er mellemleder. <laughs> og de skal, nu, de skal nu beslutte sig for, hvem skal, hvem skal op i rangstigen. Ja. De her to personer, ham der, der møder op i sidste øjeblik, der er, du ved, burgerøjen og træt og lidt og så er der ham der, der er velduftende, han har lige været nede ja. at træne, Skorten sidder godt. Han er lige så dygtig som ham herovre. Hvem bliver leder? Det går ja. ham herover, der er i form, fordi han er også en rollemodel på andre fronter for sine medarbejdere. Det er måske jeg essensen symboliserer hårdt arbejde. Ja, jeg tror faktisk i er måske, at man, man vil gerne være en inspirerende person ja. udefra. Og det er de færreste, der træner, der har en, en sund, flot krop. Det er de færreste. Det er virkelig Ja, så skal de virkelig have gode gener, ikke? Men ja. og, men jeg ved jeg ja, men så er vi igen tilbage til hvorfor vil man så gerne det? Mm. Altså men det giver bare en rar følelse. Ja. For mig og være en af dem der er jeg går lige det ekstra stykke. Jeg kan godt stå tidligt op og æde mig selv for at nå ting og hvor det nu ja, er. Ja. Jeg kan godt lide den der følelse, af, hvor folk kigger på mig og så tænker, "What? Hvordan kan du det?" Så sådan, jeg ved ikke hvordan jeg kan det, men jeg gør det. Og det, det, får, det giver mig lige sådan en lille glæde i. Og det kan godt være det er sådan en ego ting. Men hvorfor gør vi nogen ting? Hvorfor kører vi, hvorfor kører vi fedt, fedt tøj? Vi skal have det godt i os selv. Hvorfor, hvorfor skal vi have et, et flot hus? Hvorfor skal vi ikke bare have fire vægge, der holder tæt? Ja, altså, det ja, er jo, fordi alting er jo egentlig ligegyldigt i sidste ende. Ja, vi så skal, man skal bare søvn og mad. Søvn og mad og at man er glad, så er det jo det. Ja, så det der med, at man, man tager sig af sig selv og så videre, det er jo, at man, man har en lækker bil, og man gør de her ting. Det, det handler jo alt sammen om, at du sådan... Øh, er glad i din, i din livsposition, og du sådan føler, at det er sådan, okay, jeg, jeg har det, jeg, kan sgu, jeg, går sgu, jeg, jeg er glad, når jeg kigger mig i spejlet også. Mm. Der, der, er også noget med det, ikke? Altså, der er noget selvværd, tænker I sagde. 100 procent af selvværd, det. Ikke? Der, der jeg finder ud af, om der sidder nogle psykologer derude og bare tænker, hold nu kæft. I jeres behov for anerkendelse, det, det er fuldstændig ud af tanken. Nå, men, men, men det bliver nødt til at sige, at det er jo, det er jo ja, og selvfølgelig er, det, der, det perfekte scenarie, er sgu da, at man, at man er grim, og man lever kedeligt, og man har et arbejde, man ikke kan lide, og så stadigvæk er lykkelig. Det er drømmen, ikke? <laughs> Den person er psykologen jo meget interesseret i. Ja. Fordi hold da op, er du du må virkelig have et skønt sind, men det er bare de færreste. Måske ja, ja. der har det sådan. Måske er der faktisk folk, der har brug for, at de, de, de tager sig af sig selv, og de ja. har en krop, de er tilfredse med. Og, ja. du ved, selvværd er jo noget, man bygger op igennem. At, lad, lad os sige, vi har 10 forskellige venues i livet, hvor at de alle sammen bidrager til ens gode selvværd, ja. og det der rent faktisk giver det gode selvværd, det er jo, når de alle sammen er der op i plus. Altså det skal jo være sådan, at det er ja. en ting at udse en anden ting er, hvordan du tjener en anden ting er, om du, om du er glad med din kæreste. Du ved, mm. Der er jo mange ting, ja. hvor det, det der med at den, den der krop der, man har det godt i, det synes mm. jeg er en stor del. Mm. Jeg synes, det er en, en stor del. Altså folk snakker jo tit om, der er de der ordsprog på nettet, også at din krop er dit tempel. Ja, du har det er kroppen dit tempel. Det er dit tempel. Du skal passe på, det. det er ja. dit hoved i, i et, tempel, den sidder i et køretøj. Mm. Og det, den, skal vi passe på. Men øhm, ja, der, er, der er sindssygt mange lag til det. Jeg tror, det, det, er svært at, lige sådan, at give det én ting, synes jeg. Jeg kan godt lide det også, det, det, der med at have sådan en identitet. Det er som om, man kan bilde sig selv ind, at man kan meget mere, end man lige tror, ja. ved at gøre nogle ting. Kender du det? Ja. Så det er sådan, hvis jeg begynder at stå op tidligere om morgenen, hvis jeg bliver til en person, der står tidligere om morgenen, hvis jeg står tidligere om morgenen, så når jeg dobbelt så meget som de andre. Okay, hvis jeg når dobbelt så meget, så kan jeg få dobbelt så meget succes. Mm. Ikke at succes alene eller penge eller sådan noget, er mega vigtigt, men det giver muligheder. Og jeg vil gerne de ting, der koster penge, så det gør mig glad. Du ved, det er sådan en full yeah. circle, hvor det er sådan, yeah. jo mere man gør det, jo mere man bliver til den her person, jo, jo I don't know, jeg synes bare, at livet glider bare lidt nemmere. Når folk brokker sig over ting, så ser, så ser man løsninger og muligheder i stedet for, mm. eller whatever. det var. Jeg, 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 jeg føler, at det gør, at jeg er et virkelig godt sted mentalt. Hvis du er vant til at takle en kæmpe arbejdsbyrde, ja. arbejdsbyrde, som er på tværs af, at man både træner, man arbejder, man har familie, man, man kan klare ja. mange ting på daglig basis, så kan du nemmere måske takle, når der kommer en når der kommer noget ind fra siden, mm. end hvis du kun er vant til at takle én ting. Altså, så det, det, tror jeg at også, din tolerance for, hvad du føler, du kan opnå på daglig basis, yeah. og dine ambitioner for dig selv, øh, om, de så, er, om de så giver mening, de ambitioner, eller ej. Du, yeah. du, kan stadigvæk, hvis du kan gabe over meget, så er der større sandsynlighed for, at når der kommer noget ind fra siden, at du, det skal du også nok takle, fordi, nå men hvis jeg kan stå op klokken 5 om morgenen for at træne, så kan jeg godt, når arbejdet brænder på, eller noget andet, eller jeg skal... Det er ekstra. nothing. Det er præcis, det er nothing. Det, der er noget smukt i at stå op og vide, at man har to timers tortur, man, ja. som er selvvalgt, ja. fordi det er det hårdeste på dagen. Så når det er klaret, så er det sådan, Easy. jeg har, jeg har frivilligt tæsket mig selv i to timer. Ja, ja præcis. Nu kan dagen bare komme. Altså, hvor ja, ja. er det easy, det der. Ja. Og oh, du ved, et problem på arbejde, hvad snakker I om? Lad os ja. bare fikse det. Det er ingenting. Jeg ved ikke, om der er noget i det. Ja. Altså, 100 procent, og det er jeg kan sagtens, jeg tror lige nu, da du og altså unge til, at vi er der ikke endnu, men jeg tror seriøst, om sådan, altså lad os bare se om 15-20 år, om vi ikke sådan sidder i det der med, at motivationen er nu, når man er til, når man afleverer børnene i vuggestuen, eller man, whatever, whatever the fuck it is, når man, når man er til forældremøder eller eller andet, eller du ved, hvad det nu end er, hvor at man sådan omgås med andre folk i ens egen alder, så kan man godt lide, at man for ikke møder op og føler, at man er bare den eneste, der falder helt fra hinanden. Man kan godt lide at møde op og sige, okay, I still got it. Jeg er stadigvæk i god form, jeg tager mig af mig selv, jeg, øh, jeg er sund og rask. Mm. Og ud af de her 50 mennesker, der står her i min egen alder, der ligner det i hvert fald, at jeg kommer til at leve ret længe, fordi jeg er sund, mm. jeg, jeg har gode vaner, øh, og man har typisk også mere energi, når man træner og spiser sundt, hvilket ja. også gør, at man kan måske også bedre være der for sine børn, som gør, at man også kan give dem en bedre opvækst. Så der er jo også noget i den del. Ikke? Ja, altså det bygger sig og ændrer sig konstant, det der med, hvorfor man træner. Mm. Som du lige nævnte, at det kan være om 10 år, så handler det om at være, kunne de der ting. Være en, en god far. Ja, være en god far. Ja. Have tid til sine børn og overskud. Når du kommer hjem fra en lang arbejdsdag, så det er det mm. ikke sådan, du bare har lyst til at smide dig på sofaen. Du, du er lige den, der spørger, skal vi ikke lige gå ud i haven og spille fodbold? Eller du Præcis. ved sådan noget, ikke? Ja. Så, øh, men jeg glæder mig til, at vi sidder her om 10 år, og så hører hinanden om, om man stadig får det der anerkendende nik nede i børnehaven, sådan, du er du, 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 du det boss. Ja, ja, det er fucking fedt. Jeg kommer til at have så stram en t-shirt på, når jeg er nede afleverer børn. Ja, med sammen. Alle de kvindelige pædagoger, de skal stå der. Gud, så kommer han. Så kommer han. ja. ja det, det er det. målet, mate. Ja. Vi, skal have, vi skal have de anerkendte, Nick. Train to be a DILF. <laughs> ja, det må være målet. Det må være, det må være sætningen også. Ja, det er Niklas' motivation. Nu er det meget spurgt ham. Det var bare noget, jeg I ned. podcasten med at sige, train to be a delf. Train to be a Ja. Yeah. Så kan I sætte noget. Den, er ikke så Nuff said. Nuff said. Mic <drop. laughs> <laughs> <laughs> Jamen, uh, fuck, Binde. Det var en god snak, føler jeg. Jeg synes, det var en den, hyggelig den, snak. Jeg kan godt være bange for, at der sidder nogen derude og tænker, hold kæft, nogen ego, øh, uh, uh, ego. Det, er det, det tror rigtigt, <hællep> hvis man tror det. Vil du, det, det, vil jeg lige hvis man, hvis man synes det, så er det fordi, man ikke kan se, hvad det egentlig bunder i. Fordi det handler jo egentlig bare i virkeligheden om, at man godt kan lide at være ambitiøs på egen vej, og man ja. har ikke lyst til at slække, og man vil hellere gå lidt for meget, end går lidt for lidt. Ja, det er måske rigtigt. Ja. og gå i seng om aftenen og være sådan, jeg er også produktiv i dag. Og det er faktisk langt hen ad vejen, det der gør at folk er glade, det er, at de føler, at de udretter et eller andet med deres liv. Om det er at opfinde Rubik's Cube, eller om det er, at du holder dig i form af en dad. Altså, who gives a fuck? Vi har jo brug for purpose på en eller anden måde. Det var det. Fordi selv folk, der har mange milliarder, de tager stadig på arbejde. Hvorfor gør de det? De behøver ikke. De behøver det, ikke. Men det er jo fordi, vi er vanedyr. Hvis vi ikke har vaner og rutiner ind i dagligdagen, så bliver mm. vi sindssyge under corona, der gik man bare og rundt om sig selv derhjemme. Man fik, vi fik penge for det af staten. Ja. Men vi, altså, det var ikke fordi, vi synes, det var fedt. Det synes jeg i hvert fald ikke. Okay. Der skal ligesom, og træning kan jo godt være en del af det purpose, at man står op for at træne, man står op for mm. at tage på arbejde, man står op for at være sammen med relationer og det mm. whatever. Vi har brug for at realisere os selv, ja. os mennesker. det er jo fordi, vi får for kloge til bare at græs på en mark. Altså, du vi ved, kan ikke bare stå og tykke drog som det, en de anden øh, stor jersey-ko. De, de har det skønt, mate. De, de kan ikke, der ikke mere til livet. For os, vi skal realisere os selv. Det vi skal det have en bil. Og måske så kunne det være, at man skulle i sådan et munkeforløb i Tibet? Der det kan jo godt være, at man får et andet syn på livet så. Det synes jeg, at vi skal lave en rapportage sig over. Vi tager til Tibet i tre måneder. Du og jeg i Tibet. Og, <laughs> og finder os selv. Du er kronarvet i forvejen. Jeg skal lige... Du skal kronarves med det. Det er jo ikke bare hovedet. Det er jo kroppen, der skal kronarves. Og så i sådan en orange dragt, og så bare sidde med benene over Jeg vil så gerne dyrke sådan en tre måneder. Son Goku uh, retreat og i bjergen i Tibet. Det gør vi, med. Jeg tror, det er vildt. Jeg tror, man får lov til at se ting, man ikke vidste eksisterede. Man skal være på svampe i tre måneder, tror jeg. De, de, laver syge ting. Det er sådan et lukket samfund også. Jeg tror, de, der skal syge ting bag de mure. Det tror jeg også. Men man kommer derfra også, og så kan du slå folk ihjel med et knipsetag. Jeg har hørt historier, med om ting og folk, der har været der, hvor det var ikke som de, de er <laughs> Det var røvsygt Det var ligesom At tyk drog Tygge græs ud på marken Det er en frygtelig historie Om munker og sådan noget altså. det, oh, ja. det er slet ikke sådan Man drømmer ikke Nej Udefra ser det bagdags ud Ja Godt Det er det, det der vi runder ja, og med. De ord, med de ord Og med de ord, de ord tror, Tak jeg, fordi I lyttede med Så tror jeg vi vil sige Tak fordi I lyttede med